kanal, og velkommen til den fjerde episode af Lues Lørdag. I dag har jeg forsøgt mig med en ny linse, og jeg har lånt Tara min bedste venindes linse, så jeg håber, at jeg er i fokus, og jeg håber, at det fungerer, fordi jeg skal filme det her op, og det overhører simpelthen ikke. Klokken er lige nu her lidt, og jeg er lige vågnet, jeg har lige været i bad og lige taget tøj på. Og jeg har faktisk fucking travlt, fordi i dag der skal jeg ud og servere sammen med Mie, og Mie er en rigtig god veninde, og vi skal ud og servere for min morfars. Det er ikke et firma, det er bare sådan en forening. Lions, jeg ved ikke, om vi også har det i jeres by. Men han er fra Lions i Greve, og så har de sådan noget julefrokost. Så skal vi så ud og servere der, og det er altså pisse hyggeligt, vi har gjort det 2 år før. Og det er også rigtig lang tid siden, Mia og jeg har været så sammen, så det bliver mega hyggeligt. Forhåbentlig. Altså, det kan det. Så får vi. Men lad os egentlig bare gå i gang med Luz Lardas outfit. We go into the hashtag, which is almost water. Det første outfit her kommer fra Kirsten Hesselberg. His cardigan er for Pieces, hendes kjole ting er for Weekday, og his nightlock er for Essie. Og jeg synes bare, at det var her nuttet og meget sådan casual og meget sådan hverdagsagtigt. Og jeg synes bare, det var rigtig flot, så elsker jeg hendes hår. Det næste og sidste outfit er faktisk et outfit, jeg har kigget på i noget tid, fordi hun lagde det her billede op for 2 uger siden, så jeg har været ventet til at have det med, og det er så i dag, og det kommer fra Ida underscore Carolina, og hendes bukser her er fra Pieces, jeg elsker de her bukser, de er fucking fede, og hendes t-shirt er fra H&M, hendes sko er Nike Rush Run, og hendes taske er fra H&M, og hendes jakke er genbrug, og jeg spørger, det her outfit var mega lækker, det var sådan en sådan dansker. Teenage dansk stil, og jeg synes bare, det var fucking flot. Så jeg har bare blivet nødt til at vise dig, at jeg elsker de her jeans, de er bare mega fede. Og så den her lille skuldertaske, som bare er mega lækkert. Jeg elsker skuldertasker, jeg synes, de er herrenuttet. Så det var de 2 outfit, jeg har valgt for den her uge. Hvis du gerne vil have dit outfit med næste gang, så læg det på Instagram og hashtag det med LuzLørdag. Og så vil jeg så tjekke din outfit igennem, og så kan det være, at du ser dit outfit i næste video. Husk at skrive, hvor dine ting er fra, og husk, at billedet skal være i farve. Det er egentlig sådan det eneste krav, og så håber jeg, at I gider sende noget ind. Spørgsmål! Hvis du gerne vil stille et spørgsmål til mig næste gang, eller en challenge for den sags skyld, så skal du skrive det ned under den her video, og der kan du både skrive et spørgsmål, du kan skrive en challenge, eller du kan bare skrive dit spørgsmål, og du kan bare skrive din challenge. Whatever, jeg tror, I forstår, hvad jeg mener. Og så vil jeg svare på dem, eller prøve din challenge ud, og så videre. Den her uge spørgsmål kommer fra Isabella Laborn. Laboren, tror jeg, man siger. Nå, husk bare, hvor mange år synes du, man skal være for at komme med make-up? God video. Tak, fordi du synes, det var en god video. Det er jeg glad for. Det der med at komme med make-up, jeg synes faktisk, det er et rigtig interessant emne, fordi at jeg er en af dem, der har en meget stærk holdning til det. Og jeg vil ikke sådan sige specifik alder ind, men jeg vil vente op på en anden måde at sige, at jeg begyndte først at komme med make-up, da jeg var 14-15 år. Det var i slutningen af 8. så jeg havde været 14. Det var sådan juni måned i 8. klasse, jeg begyndte at gøre med make-up, og jeg fylder 15 i sommerferien. Så det var sådan, i slutningen her, jeg blev 14, og det var sådan set der, jeg begyndte at gå med mascara. Mascara til hverdag. Og det var kun mascara, jeg gik med, og så begyndte jeg faktisk at gå med sådan en concealer i 9. og og så ved sådan en gang imellem noget øjenskygge, men det var ikke noget sådan, altså eyeliner og sådan en gang imellem. Det var ikke noget hver dag, for det overgede jeg slet ikke. Men concealer og puder begyndte jeg sådan at gå med i 9. Og 9. der var jeg altså 15 år, så jeg tænker, at det er måske en rigtig, rigtig god alder. Men jeg synes selvfølgelig ikke, at du skal starte, når du først er 15-16 år. Men jeg synes bare personligt, at det var en rigtig god alder for mig at starte. Og det er selvfølgelig klart, hvis det nu er, at du er 12 år, og alle dine veninder går med make-up, og du egentlig føler, at du gerne vil gå med make-up, så er det selvfølgelig klart, at du godt kan gå med make-up. Men jeg synes, at den skal hedde 13+. Fordi at når man er 13, så er man teenager for at være sådan rigtig voksenagtig. Og det er ligesom der, man, hvor jeg tænker, så kan man godt gå med makeup. Jeg bliver sådan lidt ked af det. Ikke ked af det, men I ved, hvad jeg mener, at det er 11-årige piger, 12-årige piger rent rundt med makeup. Jeg synes, det er alt for tidligt. Og da jeg også prøvet at plade det i hovedet min kusine, som var 12 år, fordi hun står der, hun gerne vil gå med makeup og sådan noget. Men alligevel så vil hun ikke, og jeg har det bare sådan, lad være med at gå med makeup, Aisha, fordi at, hvad hedder Aisha, min kusine. Og fordi jeg synes bare, det er for tidligt, og jeg tænker, hvis man alligevel godt kan vente, så vent. Jeg vil sige 13-14 år er en god start, men selvfølgelig, altså det er jo ikke noget, jeg sådan kan sige, det er det, man skal. Og hvis du har lyst til at gå med makeup, når du er 12, så gør du det. Jeg synes bare, at man skal vente, og hvis du har lyst til at gå med makeup, når du er 16, så gør du det. Så ja, det vil jeg sige, og læg ud i det små, gå med lidt mascara til hverdag. Gå med noget concealer, hvis du
føler, at din hud ikke er så lækker mere, eller hvad man kan sige, du begynder at få lidt urenheder. Det betyder også, at du er i puberteten, og jeg tænker, når man er i puberteten, kan man gå med makeup. Så det er ligesom også ens krop, der ligesom bestemmer, hvornår man er i puberteten, og derfor synes jeg også, det er meget individuelt. Men lad være med at gå med makeup, hvis du er under 12 år, så har jeg det lidt. 13 år, det er en pisse god alder. Ja. Yeah. Det var færdigt for moralprædiken. Lad os egentlig bare gå ud til challenge. Den her challenge her, den kommer fra Olivia Kongsberg, som spørger: se hvor mange skeer du kan i hovedet på 1 minut. Så det vil jeg prøve. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det her før. Jeg ved godt, man sådan ser det i cirkus eller på fjernsyn eller sådan noget, men jeg er ikke specielt god. Men det prøver vi. Jeg har sat min tidstegning på 1 minut, og jeg vil egentlig bare begynde, og så... Ja. Yeah. Tiden er startet. Det er noget, jeg skal slikke på dem, ikke? Kan man jo ikke være. Hold on. Først. Ej, jeg prøver, at jeg skal slikke. I'm so good at this. Det kan jeg ikke finde ud af, det her. Det kan jo godt sige, at det er rigtig godt, så de her skære skal til vask nu. Lækkert. Ja, det er ikke lige mig. Det er ikke lige min store talent, det der, kan jeg godt fornemme. Det var efter den her video. Håber rigtig meget, at du kunne lide den. Hvis I finder at sætte den sammen, så håber jeg rigtig meget, at I alle sammen kunne lide den. Hvis I gerne kunne det, eller hvis du godt kunne det, så må du bare gerne give den et like. Det gør I hernede. Jeg håber, I har haft en god uge, og jeg håber også, at den næste uge bliver mega god. Og så ses vi snart igen. Hej!